Altså fællesskab på skolen, altså i den klasse jeg går i, jeg synes det er meget godt. Altså vi alle sammen, vi fungerer godt sammen, og på HTX arbejder man meget sammen i grupper, og det fungerer faktisk rigtig godt sammen. Jeg valgte HTX primært, fordi at vi har meget naturfagligt, meget matematik og fysik og kemi. Altså jeg drømmer om at læse som maskiningeniør, fordi at meget med HTX, det klæder mig godt på med for eksempel med naturfaglige viden, vi har med matematik og fysik og kemi, og det skal jeg selvfølgelig bruge, når jeg skal komme videre.